og Karoline, og vi er på vores andet stop på vores Tour de Asia-rejse. Vi befinder os lige nu i Cambodja. Vi har tidligere været i Vietnam, og så efter Cambodja skal vi til Malaysia, Indonesien og Sri Lanka. Og vi rejser som ambassadør for DGI med formålet på at udvikle samarbejdet mellem forskellige klubber i Asien og DGI i Danmark. Og vi vil gerne vise jer lidt, hvordan vi har pakket til vores rejse. Der er mange ting, man skal have med, og man skal begrænse rigtig meget. Så her får I en lille video. Jamen, det var vores pakkeliste til en Asien-tur på 2,5 måned. Vi håber, I har kunne bruge det til bare en lille smule. Ja, hej hej! Hej hej!